med vores ugefodring. Og i dag, der er det altså vores røde piratfisk, som vi ser herinde. Og i dag, der får de altså fire lækre hvide rotter. Kan I alle sammen se? Altså for dem, så er det rigtig, rigtig lækker. Fordi, som der ikke rigtig mange, der ved, så er altså piratfisk, de er altså primært ådseædere, så de spiser altså døde dyr. Og hvis de jager, så jager de altså i flokke. Det er også derfor, de lever i sådan nogle store flokke, de her piratfisk. Fordi normalt så er det altså en flok bange bukse. Så de lever altså i flokke for ikke at blive spist selv. Og hvis de jager dyr, så er det altså fordi, at de enten er meget sultne, eller også er det altså dyr, der er mindre end dem selv. Men de er altså også kendt for at være kannibalismer, så hvis de kommer ud på perioder, hvor der ikke er mad, så tager de altså lige det svageste led. Det er ikke unormalt. Men de her piratfisk, de er jo kendt for at være frygtindgydende, og det er jo på grund af deres meget savtakkede tænder. Så det er blandt andet også derfor, at jeg har sådan en her slagterhandske på, når jeg skal fodre med de her lækre rotter. Det er så for ikke at få mine fingre spist. Det vil ikke være så godt. Så bliver det værre blodbad dernede. Det går ikke. Så det tager jeg altså lige på. Nu er der sikkert rigtig mange af jer, der har hørt, at piratfisk de kan spise hurtigt. Så hvor hurtigt tror I, sådan nogle piratfisk kan spise med en her lille rotte her? Er nogen, der har et bud på det? Hvor hurtigt det kan gå? 5 sekunder er der nogen, der siger. Hvad siger du? 10 sekunder. Det er faktisk rigtig, rigtig gode bud, vil jeg sige. Men de spiser altså hurtigt, når de har gået lang tid uden mad. Men de spiser altså lidt langsommere, når de går godt med mad. Så nu må vi se, hvor sultne de er i dag, og hvor hurtigt det kommer til at gå. Men jeg vil skyde, at det måske tager 20 sekunder at æde sådan en her rotte. Sagt, så er der altså 4 rotter på spil. 4 lækre og døde rotter. Nå. Men skal vi prøve at tælle ned fra 10 sekunder, og så kan vi se, hvor meget rotten der er tilbage. Vi tæller lige først, når den første bid af rotten er taget, fordi så kan de rigtig lugte den her døde rotte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, det gik ikke så hurtigt det der. Men det er faktisk også sådan, at generelt pattedyr, vi har altså noget sejt noget omkring os, der holder alle vores indhold inde. Og det er altså huden. Det er altså lidt med, at der skal altså lige komme hold på huden, for at det er let at spise sådan en her rotte. Så er der altså dejligt med død rotte her. Det var altså kun lige hovedet, der blev spist her, men som sagt, så skal der altså lige hul på, før det går hurtigt. Men de her piratfisk, de lever altså i Amazonfloden. Og selvom de bliver kendt for at være frygtindgydende, så er indfødte altså ikke bange for at svømme med dem. Og derudover, så er det faktisk også nogle fisk, der kan spises. Der er rigtig mange indfødte, der spiser piratfisk. Og ja, der er altså ikke garanti for, at man står tør tilbage her bagefter. Så en Amazona, hvad hedder det, bjørnsmad. Men det er faktisk sådan, at det er set, at piratfisk kan spise lidt et større dyr på omkring 5 sekunder. Og det sker altså kun, når Amazonafloden den svinder ind til små vandhuller. Fordi i de her små vandhuller, der er der altså ikke særlig meget mad, og så er de altså tæt på at dø af sult. Det er altså der, hvor de spiser, hvad der end kan komme ned i det her hul. Og det er også der, de begynder at spise hinanden. De virker ikke så sultne i dag, synes jeg. Men der er også mange, der er bange for piratfisk, fordi man ser på film, at de spiser mennesker. Men det er faktisk aldrig dokumenteret, at et menneske er blevet spist af piratfisk. Det er kun dokumenteret én gang, og det er altså, hvor et menneske har været død af drukne død. Så kommer rotte nummer 2. Og det er faktisk sådan, at her i Randers Rainforest, der har vi 2 slags piratfisk. Vi har de røde her, og så har vi faktisk også nogle sorte piratfisk. Dem vi ser, der er de store sorte tallerkenfisk i det store søkobassin. Men de er faktisk planteædende, de sorte piratfisk. Ja, den der gang, der gik det lidt hurtigere.
og kun hale dem tilbage. Så næste rotte. Næste levende vilde. Eller døde vilde. Og i brugsbadet dernede. Så begyndte den sidste rotte. Og som I kan se her, så er de altså ikke sådan voldsomt sultne, så det går ikke sådan vanvittigt hurtigt. Jeg har faktisk oplevet før, at en hel rotte blev spist på 10 sekunder. Men de her får jo også mad en gang om ugen til vores ugefodring. Så de dør altså ikke af sult her.